Må jeg gerne låne din ballon? Ej, må jeg bare lige få en info? Kan jeg få en tip? Ej, det er altså vildt dårligt. Hej, altså, hvad laver du? Filmer du, eller hvad? Ej, hvad sjovt. Nej, Josefine. Nu er det vist gået væk. Ja, det er. Jeg har ikke noget film. Jeg har ikke noget film mere. Så er der ikke noget tilbage. Nej, der er ikke noget tilbage. En tom. Op for helvede. Du tager billeder, så ser vi, hvornår du skal trække maven ind, ikke? Så, ja. Ej, det er sort alt sammen. Det er Henrik.